Fast Repair er en professionel reparationsmetode, som gør det muligt at reparere små områder med lakskader, uden at det er nødvendigt at omlakere hele bildelen. Det er en hurtig og billig reparation af lakken i samme høje kvalitet, som DuPont Refinish er kendt for. Værkstedet vil vurdere lakskaden på dit køretøj sammen med dig og rådgive dig om, hvorvidt lakskaden kan repareres ved hjælp af Fast Repair-metoden. Takket være Fast Repair-linealen, som er designet af DuPont Refinish, kan værkstedet hurtigt og nemt identificere mindre skader, der er egnet til hurtig reparation. Fast Repair tilbyder en alternativ og billig måde til reparation af små lakskader, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Resultatet er en bil, der ser ud som ny.